klart. Hvor kommer musikken ikke? Hallo! Ja, det er fint nok. Der var en gang, der spillede fodbold. Han dansede. Nej! Ja, han skal hen til fodboldbanen. Ja, han skal til fodboldbanen. Ja. Og så skyder han. Er det der? Og hvad så? Og så skyder han. Han er ikke kommet derhen endnu. Og så skyder han mål. Ja. Og så laver han sakse ind. Og så kommer der Messi. Prøv det. Lionel Messi. Og så Hvad laver er Messi. det? Det er din film. Det er din film. Og så går han. Så går han. Ja. Og så går han igen. En lang vej hjem. Og igen, og igen, og igen, og igen, og igen. Og igen. Hvor er hans hus? Længere. Og Ja, han er og så kommer han hjem nu. Og så kommer han slut på finale.